fuldmånen i fiskens tegn. Ja, nu sidder jeg her med et horoskop, som både ser grønt og rødt ud, men som også ser meget spændende ud. Det er en fuldmåne, som går fra fisk til jomfru. Det er en ascendant, descendant, altså mig og de andre, der går fra jomfru til fisk. Så vi er meget inde i jomfruen og fiskens tegn, rigtig meget endda. Altså når selve fuldmånen og selve vores personlighedsakse ligger i de samme tegn. Så rigtig meget handler om, hvordan får vi vores tanker gjort positive. Ascendanten i jomfruen med Jupiter på fortæller noget om, at tingene skal være perfekt. Jupiter siger, at vores tale og vores bevidsthed og vores tanker, jamen de skal gå langt ud i verden og højt op i det åndelige, og skal forenes positivt med positiv handling og positive tanker. Fordi Jupiter står i sekstil med en grøn streg ned til Mars, som også står i tredje hus, kommunikationens hus. Så man skal have nogle ting på plads, man skal have underskrevet nogle kontrakter, man skal stå ved det, man gerne vil, og man skal lave nogle forandringer, fordi Pluto også går ind i billedet med en flot grøn trigon ned op til vores personlighedsakse, op til Jupiter, som er ekspansionen og retfærdigheden og ånden, og også en grøn streg over til de andre. Så der er virkelig, virkelig mulighed for at tage nogle kæmpe skridt i den her måned. At det ikke bare går lige efter bogen, det gør det ikke, fordi Saturn, skaben og begrænsningen osv., går ind i en stor kvadratur. Så det er ikke kun let, det hele. Og der er vores meninger, de vil blive endevendt på alle mulige måder. Men alligevel, så ser det ud til, at handlingen får overtaget. Og siger, nu skal vi altså have en positiv handling ind. Den skal være ordentlig. Den skal være rigtig. Den skal være dybtgående, og den skal være hjælpsom. Og alt hvad der er sygt i denne verden, det må vi gøre noget ved på alle mulige måder. Det vil sige, at det er selvfølgelig vores sygehuse og alle de tanker, der er syge, vores meninger, vores værdier, den måde, vi ser tingene på, de illusioner, vi har, og så videre og så videre. Der skal kigges lidt nærmere på det. Tænker vi forkert? Ja, på nogle områder, og på andre områder, så er energien der, hvor disse forkerte tanker skal forvandles til noget positivt. Og gør man det, så sker der altså noget positivt, for tankens kraft er skabende. Saturn står i stor spænding ind til ascendanten og descendanten, altså til vores personlighed og til de andre. Så vi føler os nok lidt klemt. Og at vi ikke rigtig kommer igennem. Og hvis vi kigger på de grønne streger, der er til denne Saturn, så har den en trigon op til Uranus, som står i vores skygge eller i vores de andres område. Det er nytænkning. Det er idérigdom. Der skal nogle nye tanker til, er klart og tydeligt i det her horoskop. Og Saturn står også i sextil til Merkur, som er tankens kraft, i vandmandens tegn, som er nytænkning. Så denne nytænkning og denne nye måde at se tingene på, vil være alt afgørende i denne måned, hvor store ændringer finder sted med Pluto ind over akserne med positive grønne streger.
med positiv handling, med Mars, som siger retfærdighed, men vi gør det på en ordentlig måde. Og så er der selvfølgelig nogle ting, hvor vi må sige, jamen, vi kan ikke få alting igennem. Og det er Jupiter, som jo står i spænding op til vores målsætning og til Saturn. Så der er sket nogle begrænsninger. Vi kan ikke få alting igennem, og det handler om vores hjem og vores familie og vores meninger osv. Vi kan ikke få det hele igennem, men der er så gode andre muligheder, hvor vi siger, så må vi finde ud af med genialitet, hvordan kan vi så tænke anderledes? Hvordan kan vi give slip på det, vi troede, vi havde, og så få noget bedre igennem? Og det er det, denne måned handler om. Det er også fuldmånen i fiskens tegn. Idealerne, menneskekærligheden. Man vil gøre rigtig, rigtig, rigtig meget for at finde ud af at finde positive løsninger. Og der er ingen tvivl om, at det vil lykkes. Der kommer en form for en frihed ind i billedet i denne måned. Uranus står for frihed. Den står med grønne streger til målsætningen og til vores hjem og familie og land osv. Og i 8. hus, det er enten skyggen, eller også er det forvandlingen. Og her ser det mere ud til, at det er forvandlingen, at man tør tage nogle ændringer. At der stadigvæk vil være noget lidelse og noget magt osv. med Uranus kvadrat til Jupiter. Nej, til Pluto, men den har jo været rigtig, rigtig længe. De grønne streger har ikke været rigtig længe, og de er her nu. Og med en Jupiter på ascendanten i Jomfruen, der er der ekspansion. Der er der udvidelse af, hvordan vi tænker. Vi formår at tænke anderledes. Vi har en stjerne lige på. Den hedder Denebola. Man kalder den dommeren. Altså, vi skal dømme den måde, vi handler på. Den måde, vi er på. Den måde, vi er på over for omverdenen. Specielt, hvordan vi er over for os selv. Vi skal tillade os selv at komme igennem med os selv. Og frihedsplaneten er stærk. Så der sker noget nyt, og skal ske noget nyt. Målsætningen står i tvillingen i 20 grader og 31 minutter, lige på Capella, en ydre stjerne. Man kalder det den blå sol, Kristuskraften. Så med en Kristuskraft ind over vores akse, som har positive aspekter til friheden i omlægningens hus, det 8. hus, der kan det ikke andet end at gå godt. Ændringer skal der til. Pluto er inde i billedet med grønne streger til ekspansionen og til os og de andre. Saturn er selvfølgelig også inde i billedet, og den må vi så, altså der er nogle ting, der skal bygges op, efter vi har været brudt ned. Men en spændende, spændende, spændende måned i kærlighedens tegn.